fra Hammerslag. Hvad skal han på Esbjerg Rock Festival? Ja, det må I da nok lige spørge om. Men ved I hvad? Jeg glæder mig helt vildt. Jeg plejer til at spille. Jeg har spillet på andre festivaler, Smuk Festival, Musik i Lejet. Og jeg har været så heldig at få min gode bror med. Han hedder Simon og er mega sej til at spille saxofon. Det kommer til at lyde knaldgodt til rigtig mange 80'er hits. Så jeg tænker, at nu arbejder jeg gerne sådan en skala, der hedder fra 1 til 5 beliggenhedsmæssigt. Og hvis I vil, så tror jeg godt, vi kan få den her fest helt op på en ren femmer, hvis I vil. Jeg glæder mig i hvert fald. Den fest i Esbjerg, det skal simpelthen være årets liebhaveri, når det kommer til fest. Hey!